Eddie han taler så på Skype med sin far for første gang. Det er noget af et show. Det er faren. Og så spiser han imens. Så. Hvad laver han Eddie, hva'? Hvad er det med ham, far? Nå nej, vent lidt. Han er jo ikke vant til at spise tv-dinner. Er han sjov, Eddie? Ja, det er far. Han er i Aarhus.